Tusind og Aben ude på fotoshoot. Vi banker på døren, vi har en containervogn. Så det er den samme gut, der kommer ud, som vi lige har taget billeder med. Jeg ved ikke, hvordan han bare er spawnet fra den ene arbejdsplads til den anden. Ja, men han var så åbenbart fotograf i fritiden, og var en rigtig god instruktør. Gav også masser af tips. Det er perfekt. Kæmpe gave. Så nu har vi taget billeder, hvor vi står og graver sand. Nu har vi fået in-action billeder, så det ikke ser så fake ud. Og foran sådan en truck. Nu bliver det langsomt mere og mere troværdigt, den her historie. Går i Kalundborg med en skovl. Stjålet i Aalborg. På en spruttur. I gang med at fake en lille arbejdsplads her. Ja, falske CV'er. Det er det, vi går ind for. Så stay tuned. Hvad laver du? Lærer du redstone? Redstone på mig. Det er til min Minecraft 4x4 dør. Ja, vi sidder i toget lige nu. Teltblokken. Vi sidder i toget. Vi synes, han har endelig fået pakket færdigt. Han skal hjem til sin far, og jeg skal hjem til min kære mor. Og så skal jeg også have pakket alt mit tøj og lavet redstone færdigt. Men jeg har lagt alt mit ud og klar i god tid. Jeg har bare ikke prøvet det ned i tasken. Ja, jeg tror egentlig, vi er ved at være klar. Vi skal lige have printet det sidste. Og så finder vi ud af, hvad vi gør med vores mærkelige Kina-billetter til China Airlines. Som ikke rigtig gider. De har jo bare krypterede kinesiske pdf'er, som vi ikke kan få lov til at åbne vores boarding pass. Så det er lidt spændende, men det er noget, vi finder ud af i morgen i lufthavnen. Så ser jeg Vitus igen i morgen hos... inde i Bjørnens Hule, hvor vi spiser noget frokost med nogle venner, og så tager vi ud i lufthavnen bagefter. Og ja, så hører vi nok fra os der. Yeah. Miau, miau, miau. Vamos, så skal vi på tur. Redstone! Hvilken vej skal vi hvilken metro skal vi med? Ja, vi er allerede farvet i København. Det skal nok gå godt det her. Nej, Vitus, du kan starte med at fortælle, hvad vi har gjort. Vi har taget lufthavnen. Vi har indtjekket bagage. Ja, tak. En kebab. Ja. Jeg har lige sagt farvel til Halsgaards toilet. Vi tænkte mere på, at vi lige havde indtjekket vores bagage. Og... Jeg skal sige, hvor fucking min telefon henne. God start. Miau, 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 miau. Undskyld, hvad kalder du mig? Han er bare sur, fordi han har mistet hans nakkepude. Ja. Idiot. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Kan du fortælle os, hvilken flymodel vi sidder på? Det er en 737. Kom nu lidt. Nu skal vi til at lande snart. Vi er altså hus. Du går hele vejen, du skal bare til England. London, baby! Nu er vi kraftet med i London, du. Vi kommer af flyet, vi blev smidt af, fordi Vitus han sagde fyr. Ja, vi har siddet og Sudoku hele turen, vi var fucking gode. Ja, det gik stærkt. Og ja, jeg føler virkelig, det tog 20 minutter nærmest. Ja, det gik virkelig stærkt. Så kæmpe bueno. Nu skulle vi have noget mad. Hallo! Miau, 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 miau. Vi har fået opbakning på igen. Kom nu lidt. Vi skal cirka 100 meter måske. Vi skal bare lige finde et sted, hvor vi kan indtjekke det. Og i stedet for at købe nuggetpude. Jeg tror selv nuggets. Skal jeg nuggets? Høj, en dør. Har vi det godt nu? Har vi det godt? Ja, vi har det rigtig godt, lige snart vi får noget mad. Ej, vi har det godt nu, vi har lige spildt rygsækken. Det er fandme dejligt. Og få tjekket dem ind i special bagage, extra large. Men det gik. Ja. Og vi kom af med det. Jeg har glemt at tage min computer ud, så den håber jeg ikke eksploderer. Og vi bliver nok stoppet i Shanghai, men det er jo som det er. Synes jeg er som altid et geni, og siger nej flere gange, til han ikke har nogen computer i taske. Lige indtil han har forladt båndet, så siger han, hov, jeg har en computer i tasken. Upsi. Så skal vi til at borte til Shanghai. Nej, vi skal ikke til at bruge. Vi skal til noget mad. Jeg er sulten. Vi skal borte om 12 minutter, bro. Han tror, vi har tid til at spise. Det passer ikke. Vi sidder på et Ching Chong China fly lige nu. Det må man ikke sige. Vi skal til Shanghai. Vi går igennem business-klassen.
set vanvittigt ud. Ja, de havde fandme nogle luksussteder. De sad alene, og så med sådan nogle kæmpe ting mellem dem. Ja, som ikke skulle sidde lidt så tæt, som vi gør her. Det er dejligt at sidde tæt sådan her, ikke også? Men, vi... Hvordan skal vi det? PlayStation. Vi skal spille PlayStation hele vejen! Kom nu lidt! Det tror jeg ikke, de har i forretningsklassen. Det tror jeg heller ikke. Abe har lige spildt 200 kroner på en nakkepude. Det ved jeg ikke, du fortælle. Men, det var 200 kroner værd. Det matcher min trøje. Så jeg lader det meget godt. Jeg tror, jeg skal sove lige sådan her. Der ligger faktisk sådan dårligt. Det bliver en lang tur til Shanghai, det her. Hvor lang tid tager det overhovedet? Det ved jeg ikke, men vi er der 1:15 i morgen eftermiddag. Og det her, nu er klokken... Dit ur går ikke rigtigt. Klokken er vel 9 næsten nu. Om aftenen. Nej, den er ikke nær klokken 7. Vi skulle bort. Nej, vi flyver klokken 19. Nå ja, shit. Åh shit, jeg glemte min mad. I skolen. Her har vi så en gennemgang af aftensmaden. Performed by Monkey Monkey. Her har vi, jeg har fået mit glas ananas juice. Det er sådan en unboxing video der. Dansk smør. Ja tak. Det er varmt det der. Og så saltede peanuts. Her med lidt pølse og lidt... jeg ved faktisk ikke, hvad resten er. Det her, det ligner noget frugt. Det er abemad. Noget appelsin, det kan vi ikke have. Ren appelsinjuice i en skål. Hvorfor det er en skål? Til hovedretten her. Jeg har bestilt en bøf med ris. Jeg tror ikke, det er en bøf. Det tror bare, det er oksekød. Det er ris og oksekød, ja. Beef, ikke en bøf, bro. Den ser sådan her ud. Ja, det ligner en klassiker nede for at hoppe ind i på Nørrebro Gågade. Så nu skal jeg spise. Man kan ikke se os, vel? Nej, du ligner en kollega. Velkommen til en lille natopdatering her, lige før vi nok falder i søvn om lidt under en film. Vi har siddet og lavet en hel masse sudoku. Men før det, der har vi fået nogle nye venner på hver side af os. Jeg har sgu nok trukket det kortstrå, hvad angår sidemarker der, kan jeg godt mærke. Han har det med at holde munden ret åben i hvert fald. Ja tak. Ej, han er jo flink nok, men hold kæft. Ja, til gengæld over på min side, der har vi en mega grineren fyr, en englænder. Så vi har fandme bare siddet og hyggestakket. Han kunne en sætning på dansk. Han kunne bede om mad. Uden tvivl den vigtigste sætning at kunne på et andet sprog. Sammen med bestillingen noget kæmpe pluspoint i min bog, og han gav mig noget af hans mad. De må have taget fejl af menuen her, og så har de taget juniormenuen og givet den til de voksne, men det er jo simpelthen mikroskopiske portioner, man får her. Og der var god dansk smør, som Abe vælger at spise rent, fordi han var så sulten. For jeg havde sgu da ikke regnet med, at der kommer en bolle en halv time efter smøren, altså. Så, men så var det godt, Tusse, han kun skulle bruge en halv pakke smør. Tak, Tusse. Har du sovet godt? Nej. Nej. Det har jeg ikke. Nå, ærgerligt. Jeg har sovet så lidt godt. Nej. Jeg ved ikke, hvad du prøver dig. Nej, det har ikke været meget søvn. Der var en baby, der skreg rigtig meget nat. Det er ikke engang en baby, altså. Det er jo bare barn, der nærmest tiggede sig om at kaste dem ud af flyet, altså. Han sidder lige derovre, den djævle. Nu har vi fået morgenmad, og vi ved ikke rigtig, om klokken er 11 eller 5. Men de hjælper heller ikke på det, at morgenmad her, det er jo bare det samme som aftensmad. ja. Hello guys, this is Karam. Nice to meet you, everyone. Yeah, he's the guy we've been doing some Sudokus with and having a nice flight together. Yeah, 12 hours. 12 hours. And remember, guys, Skal vi gå til frokost? What? No! Yeah, Les is still sleeping. See you later. Vamos, Shanghai. 12 hours. It was great. A cigarette and a banana for this guy.
Xinjiang. Hvad har du lige gjort, Vises? Jeg har bundet 2 liter vand, fordi der er en, der sagde, at jeg ikke kunne. Ja. Men I'm built differently. Hvad har du nu, Vises? Jeg har ondt i maven. Ja. Hvem sagde til, at du får rigtig ondt i maven? Monkey. Ja. Miau, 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 miau. Vi synes, at tisse rigtig mange gange. Ja. Det bliver super fedt på en 10-timers flytur. Okay, så en anden klassiker her. En klassisk krabbe, der lige er bundet op her. Sådan en lille... Og den kommer endda med hår på benene og helt pivetøjet ud. Den er ikke blevet barberet endnu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Halløj, nu sidder vi på flyet til Brisbane. Efter 8 timer i Shanghai. Og vi var også cirka trætte af kinesere efter 2 timer. Ja, de forstår ikke så meget engelsk, kan vi konkludere. Sådan i... Vi har vist vores pas nok 15 gange hver. Jeg har ikke talt på, hvor mange har vi vist vores pas. Vi har fået scannet vores fingeraftryk og alt muligt mærkeligt, for at vi kunne få lov til at gå ud. Og health check, hvor de tæver vores temperatur. Altså med en scanner. Gjorde de det? Ja. Hvornår gjorde de det? Lige da vi kom ind i lufthavnen. Uden jeg har givet samtykke. Ja, bro. Det var, mens vi stadig var sammen med Karam. Karam. Ja. Ja. Status er, at jeg har mistet et par hørebøffer. Vi ved ikke hvor, og brugte vi lang tid på at få fat i Lost and Found. Skal ringe på det ene nummer, og så skal man lytte efter, mens der er en eller anden kinesisk stemme, der læser rigtig hurtigt op det andet nummer, man skal ringe på for at få fat i den, og så når man ringer på det nummer, så er der ikke nogen, der tager den. Så er der ikke nogen, der tager den, så er de travlt, så man ringer på et andet tidspunkt. Så, og der er ikke rigtig nogen, der kan hjælpe, fordi der er ikke en kæft, der forstår engelsk her. Så det er genialt. Men nok om det. Nu sidder vi her på et fly, der angiveligt skulle have wifi ombord. Nu må vi se, om det virker. Ja, det gør det ikke. Og vi har været i gang med at køre i i hvert fald 20 minutter nu, og vi letter stadig ikke. Summa summarum, så glæder vi os rigtig meget til at komme langt væk fra Kina og slippe for at høre på kinesisk. Ja, og komme til Australien, vil jeg mærke. Ja. Ja, vi skal flyve i 10 timer cirka, tror jeg. Yes, sir. Ja, tak. Og en ny lufthavn betyder selvfølgelig også, at Susan skal lave ny fejl igen. Første gang, der var det en computer, han sagde nej til, han havde, selvom han havde i tasken. Den her gang, der blev han så stoppet, fordi han havde en kniv. Nå ja. Så ja, de kommer der sådan, you have a small knife. No, I don't. Yes, you do. No, I don't. Oh, yes, I do. Men vi er da ikke havnet i kinesisk fængsel. Nej, så jeg fik endda min kniv tilbage. Så langt, så godt. Jeg skal lige pointeres, det er sådan en lille bitte hobbykniv i min lomme, eller nøglebund. Vi lige hoppet af flyet. Nu er vi i Australia. Nu skal vi bare på kængurujagt. Hvem er det, der ringer på en sprit nye mobilers? Australsk telefonnummer nu. Og så ring til mig. Gør det på Messenger. Vi kort frem, når vi farer vild. Yeah, det kommer til at ske 400 gange. Ja, tak. Det bliver skide godt. Nu skal vi til Helensvale. Vi samler op af Jojo. Ja, vi var kun ved at blive taget 3 gange i lufthavnen, så det var meget spændende. Ja, de har godt nok hedder så mange gange til side. Hold da op. Jeg kom til at sige, at jeg havde mere end 10. Yay! Nu skal vi med toget. Vi skal lige køre med toget. Ja, tak. Det er nemt. Ja, jeg kom til at sige, at jeg har mere end 10.000 også med i kontanter. Så det, Stupid monkey. Så kommer han lige til at hive os til side og spurgte, hvor jeg havde lige penge liggende henne. Ja, og så spørger han der, hvad har du i bunden af tasken? Og jeg tænker selvfølgelig med det samme, at det er fordi, han har en fed økse liggende i tasken. Nej, det var han ligeglad med. Som jeg hele tiden har sagt til Vitus, det skal nok gå, men det var min kontaktlinser. Nå. Så ikke bare på færre, og vi strøg lige igennem. Ja, plus minus. Ja, jeg blev taget til side i lufthavnen, fordi jeg skulle igennem en automat. Den kan ikke printe min billet. Så skulle jeg til et par spørgsmål og sådan noget. Det gik nemt. Ja, det bliver nok sidste video fra os i dag så. Eller fra det her episode. For episode 1, ja. Episode 1. I vores Let's Play her. Minecraft Let's Play. Vi har lige fået et crash course i, hvordan man skal gå i Australien i naturen. Det er ikke nemt. Der er satme mange giftige dyr. Vi bor i sådan en kæmpe hus her. Hus her. Det er super amerikansk. Det er kun sådan noget af det, det er altså gigantisk. Det er jeg tror, der er sådan 3-4 stuer.
Det er kæmpestort, og vi bor på et bjerg. Vi havde udsigt, vi så lige udsigten, man kan ikke se udsigten her, men da vi er på vej herop, kan vi se ned til Gold Coast. Men frygt dig, der er en pop. 50 meter dernede. 50 meter hernede. Vigtigt. Det er en kæmpe gave, når man ankommer på en fredag. Det er, der skal vi ned, og vi dør nok efter 2 øl, fordi vi har ikke rigtig sovet i 2 døgn. Men det bliver som at sove som et spædbarn igen i nat. Vi kan ligge ned og sove i nat. Det bliver en gave. Vi glæder os rigtig meget til det. Så, Vi glæder os bare til at sove. tak til Joanne, og tak til Joannes mor. Ved du, hvad hun hedder? Den fangede jeg nemlig aldrig. Nej. Elisabeth, måske. Skal vi fortælle om, hvad vi skal have i morgen, eller skal det være cliffhangers? Ja, I får ikke at vide, hvad I skal have i morgen, så må I følge med. Cigaretter koster 100 kroner for en pakke noget, så det er en af mine sidste smøger der. Det er altså det danske smøger. Ja, det er GG for 1000. Jeg skal på en rygesnap. Jeg ryger heller ikke alligevel, så det er nemt nok. Mm-hmm. Vi får se. Følg med i næste episode. Minecraft Let's Play Hardcore. Hej hej.